Yes, jeg vil nu gennemgå en HVAC ventilationsopgave, som jeg har fået opgivet herover. I et ventilationssystem bestående af en krydsveksler, en varmeflade, en befugter, en køleflade samt et rum, som vist på figur 100, der får vi givet disse oplysninger. Vi har udluften, der kommer ind gennem vores krydsveksler, over en varmeflade, gennem en befugter og forbi en køleflade, hvor vi den derefter går ind i et rum, ud igennem krydsveksleren og udenfor igen. Jeg vil gennemgå, hvordan du indtegner dette i Molière Sketcher program, og så det bruger jeg Molière Sketcher programmet over til højre. Så hvis vi starter med punkt 1 her, der får vi opgivet 2 værdier, hvilket vil sige, at vi kan indtegne vores punkt direkte. Vi har en temperatur på minus 5 grader og en relativ fugtighed på 90%. Det er nu indtegnet, og jeg får et punkt, der ligger hernede. Punkt 1. Det er altså luftens tilstand i punkt 1. Når vi går forbi krydsveksleren, jamen krydsveksleren den har en temperaturvirkningsgrad på 75% for billedet. Og den kommer så ind her. Jamen, en krydsveksler, der ved vi, at i krydsveksleren, der er det kun varmen, der overføres. Der overføres ikke noget fugtighed. Det vil sige, at hvis vi så læser lidt videre ned her, så får vi at vide, at temperaturen efter lokalet er 23 grader. Det er altså temperaturen i punkt 7 her. Og afkastluften har en temperatur på 17 grader. Det er altså temperaturen i punkt 7. Der skal selvfølgelig stå 6 deroppe. Det er en fejl i tegningen, kan jeg godt se. Hvis vi går ned, så har jeg lavet nogle beregninger på forhånd, for det ikke bliver for langt det her. Så T1 kender vi, T6 kender vi, og T7 kender vi. Når vi ved, at det er en krydsveksler, så ved vi, at temperaturforskellen på temperatur ind er den samme som temperaturforskellen på temperatur ud. Altså, så kan vi jo så sige, jamen temperaturforskellen i krydsveksleren, det må være T7 minus T6 gange vores virkningsgrad på 75%, og så får vi en temperaturændring på 4,5 Kelvin. Hvis man havde haft en 100% varmeveksler, så ville temperaturforskellen have været 6 grader. Og derfor skulle der også ligge 6 grader til herovre. Men da vi har en virkningsgrad på 75%, så ganges denne på. Så vi får en T2, der er minus 0,5. Det kan vi nu bruge til at indtegne punkt nummer 2. Fordi da det er en krydsveksler, og der ikke overføres specifik fugtighed, så er den det samme. Derfor kan vi add et punkt her, temperatur minus 0,5, og den specifikke er simpelthen det samme, som vi har i punkt 1 heroppe. Så den er 2,22. Yes, skide godt. Vi går videre ned her. Position 3. Lad os se, hvad der sker i position 3. Efter position 3, der er vi gået forbi et varmelegeme, hvor vi får at vide, at der overføres eller tilføres 10 kW til luften. De her kilowatt her skal vi så regne om til noget energi, vi kan bruge. Derfor regner vi det om til entalpiændring. Vi har i vores punkt nummer 2 derovre, der har vi en entalpi på 5 kJ per kilo. Vi får at vide, at der tilføres 10 kW til, til luften fra varmelegemet. Dertil der kan vi finde entalpiforskellen i det her punkt ved at dividere ved det med vores masseflow af luft. Det har vi fået opgivet til at være 2400 kilo i timen. Jeg kan bare gøre sådan her, for jeg har defineret den højere. Yes, 2400 kilo i timen, jeg husker ikke. De to dividerer vi, og så får vi den entalpi energi, som tilsættes til, til luften i det her punkt. Ligeledes, når det er et varmelegeme, så ved vi, at vores regn den skal være lodret op, for det eneste, der overføres, det er varme i form af temperaturen, eller entalpien.
Det vil altså sige, at den specifikke fugtighed er igen det samme fra før. Med de her 15 kJ per kilo lægger vi til de 5, vi fandt før, og vi får 20 kJ per kilo. Nu har vi så 3 punkter, vi kan indtegne i vores miljøsketcher. Den her, vi kender ikke temperaturen, det er mig, der får roligt. Vi har en entalpi på 20, og vi har en specifik fugtighed på 2,22. Så får vi vores punkt den her. Det er altså position 3. Så går vi længere ned. Eller vi kan lige gå op og se, hvad der sker først. Vi går igennem en befugter nu. Og i befugteren mellem position 3 og 4 tilføres der forstødet vand med en vandmængde på 9 kg i timen. Dampen, der tilføres, har en entalpi på 2700 kJ per kilo. Super, jamen så ved vi det. Så er vi så gået herned, hvor jeg har lavet beregningerne igen. Vi har fået at vide, at vi har en masse flow på dampen til 9 kg i timen. Yes. Nu vil jeg gerne finde ud af, hvor meget specifik fugtighed, der er tilført til, vores luft, når vi går igennem den her befugter. Så derfor så udregner den tilførte, specifikke fugtighed, vil jeg sige massen af damp, eller masseflowet af damp, divideret med massestrømmen af luft. Dem har vi begge to fået opgivet. Så får vi, at der tilføres 3,75 gram per kilo til luften over den her befugter. Det vil sige, at hvis vi tager vores specifikke fugtighed fra punktet forinden, 2,22 gram per kilo, og plusser det med vores fugt, der tilføres, så får vi så den fugt, vi har i position 4. Ligeledes får vi opgivet entalpien på den damp, der tilsættes. Og der kan vi så udregne, hvor meget entalpi tilsættes der så, hvis dampen har så meget energi inde i sig. Fordi den her damp har en masse energi i sig, som også overføres. Så udregner jeg delta H hernede med masseflowet af damp gange delta H, H fugt eller H damp, som jeg har kaldt den, de 2700 kJ per kilo, divideret med vores massestrøm af luft. Til det så får jeg så en entalpiændring på 10,13 kJ per kilo. Dem lægger jeg igen til det punkt, jeg har fundet forinden, altså punkt 3. Og så ender jeg så med en entalpi i punkt 4 på 30,13. Nu har jeg igen 2 punkter, og derfor kan jeg indtegne et punkt i vores miljøsketcher. Vi adder et punkt herover. Vi kender entalpien, den er 30,13, og vores specifikke fugtighed er 5,97. Okay, så har vi fået et punkt herover. Det er næsten vandret, og det er også fint. Så er det så videre til punkt 5. I punkt 5, eller fra 4 til 5, der går vi forbi en køleflade. Vi får at vide, at kølefladen har en overfladetemperatur på 0 grader Celsius, og i kølefladen løber der 2 kg kondensvand væk i timen. Det vil altså sige, at luften, når den går forbi den her køleflade, så kondenserer den, og der tages noget specifik fugtighed ud af luften. Til det, der skal man lave et hjælpepunkt. Og det gør jeg simpelthen fordi, at når jeg ved, at der løber, eller når jeg får at vide, at der løber kondensvand væk fra vores køleflade, så er en relativ fugtighed i kølefladen ved 100%. Derfor kan jeg tilsætte et punkt, der hedder, temperaturen, den var 0 grader jo, og den relative fugtighed, den er jo 100, hvis der løber kondensvand væk. Altså vi indtegner et punkt med temperaturen på kølefladen, som ligger på dugpunktslinjen, der er den, der går her. Det er den her, med en 100% relativ fugtighed. Så vil det så sige, at vores lufttilstand efter den her køleflade, den ligger et eller andet sted på den streg her. For at finde ud af, hvor den ligger, jamen så, jeg kalder lige den her TK for sådan der.
men den hedder 5 herinde, men det må vi lige se bort fra. Yes. For at finde ud af, jamen, hvor på den her linje ligger vores punkt så, der skal vi finde ud af, jamen, der løber 2 kilo vand væk i timen. Jamen, hvor meget fugtighed, eller specifik fugtighed, er det så, der bliver taget ud af vores luft? Til det, der kan vi så sige, at vores delta x, det er så m-vand, det udskilte vand, altså masseflowet af vand væk fra kølefladen, kondensvandet, det der bliver udskilt, over vores, masseflow af luft, eller massestrøm, hedder det. Det regner jeg hernede, det vil sige, at der bliver taget 0,83 gram per kilo ud af, luften, i forhold til den specifikke fugtighed. Til det tager jeg den specifikke fugtighed, vi har fundet i punkt 4. Den har vi fundet til at være 5,97 her. Og den minuser jeg så med, det med vores delta, altså det der bliver trukket ud af luften. Og så får jeg så en specifik fugtighed på 5,14. Det er jo så fint, så har vi den værdi, den specifikke fugtighed. Så jeg går ind i min miljøsketcher her, og så ved jeg, at den specifikke fugtighed er opgivet heroppe. Det er så i kilo per kilo. Det vil sige, at 5,14 det må ligge her omkring. Og hvis man kigger ned i højre hjørne, hvis man har programmet i fuld skærm, så står der også, hvad for et punkt du rammer. Jeg kan så sige, at nu rammer jeg 8,1, og det er tæt nok på 8,14, og jeg aflæser så en temperatur til 8,6. Det står igen nede i bunden, hvis man har programmet i fuld skærm. Eftersom jeg har aflæst den her temperatur til 8,6, jamen så har jeg faktisk en værdi, jeg kan bruge til mit næste punkt. Så jeg adder et punkt, og så kalder jeg så den punkt 5. Det kunne jeg selvfølgelig også have gjort med alle de andre deroppe af, kaldt dem det punkt, de hedder. Men jeg gør det bare lige først her. Så vores specifikke fugtighed 5,14 gram per kilo. Og vores temperatur har vi aflæst til 8,6 grader Celsius. Så det vil sige, at vores punkt ligger lige der på linjen. Det er super fint. Herefter, der går vi forbi vores rum. Det vil sige, at hvad får vi at vide om rummet? Jamen vi får at vide, der opholder sig 50 ildelugtende maskinmester, og luftens temperatur efter lokalet er 23 grader Celsius. Så vi kender allerede temperaturen efter punktet, eller i punkt 6 hedder det, efter lokalet. Vi får også at vide, at der tilsættes, der er lige noget i vejen, men der tilsættes 3 gram per kilo luftfugtighed. Så vi får faktisk 2 ting her, vi kan bruge. Vi får allerede at vide, hvor mange grader der er. Der er 23 grader efter lokalet. Det er ligeledes for, at vi ved, at der tilføres 3 gram per kilo til den specifikke luftfugtighed. Derfor så plusser vi det med, eller vi lægger det til den specifikke fugtighed fra punktet forinden. Og så har vi igen 2 punkter, vi faktisk skal bruge til at indtegne vores punkt. Vi adder et punkt her. 23 grader fra opgavens beskrivelse. Her 8,14. Den har jeg regnet hernede. Jeg har skrevet punktum. Det er min fejl. 8,14. Så får vi et punkt heroppe. Det er altså luftens tilstand i position 6. I position 7, der har vi så, at vi går igennem en krydsveksler. Når det er en krydsveksler, så overføres der kun varme, og der overføres ikke specifik luftfugtighed. Derfor kan vi faktisk direkte indsætte vores punkt, fordi vi i opgavebeskrivelsen får at vide, jamen der er 17 grader på afkastluften, der gives ud til atmosfæren igen. Og vores specifikke fugtighed er den samme som i punkt 6, det vil sige 8,14. Yes. Og nu har jeg så tegnet miljødiagrammet herovre. Jeg kan lige gøre den stort igen. Det er sådan, den skal se ud. Det var en gennemgang af, hvordan man indtegner en ventilationsopgave i miljødiagrammet. Jeg håber, det er godt.